Jamen altså, med det nye produkt Sehora, der synes jeg sådan set, at vi står over for at kunne sammensætte både de små robotter og så de der ene, to store robotter til sådan et system af robotter, der passer grønne arealer. Der er altså udfordringer i branchen for de danske kommuner specifikt. Det er sådan set, at de skal lære, hvordan man bruger de her robotter, og de skal til at indfase robotterne. Og en af de ting, som de står med som udfordringer og har haft de sidste 3-4 år, det er sådan set, at de mangler de her lidt større robotter til de større arealer. De har jo brugt de små, som de har brugt hele tiden, eller de sidste 10 år, men de mangler faktisk de store til de store arealer. Altså det mest spændende ved det her produkt, synes jeg, det er sådan set, at det dækker det der hul i markedet med de store arealer. Det er det klart mest spændende, synes jeg. Kan man så toppe op med, at det også kan gå ind og lave kunstgræsbaner, altså frisere dem? Det er jo også noget, markedet efterspørger. Så kunne det jo være altså, helt genialt. Jamen, altså, jeg synes, de muligheder, de åbner op for de her nye robotter, det er sådan set, at kommunerne bedre kan gå ind og være fleksible med hensyn til, hvor de bruger de små robotter, og så den ene eller to store robotter på deres opbygningsbaner for eksempel. Så på den måde kan de lave et system af robotter, som passer deres grønne arealer.